Franske Danelæg startede for nogle år siden deres Sov-serie, som var en række medieafspillere, der var bygget ind i nogle eksterne harddiske, f.eks. den, der hed SoSpeaky. Denne her afspiller, vi har med i dag, den hedder SoG-Stream, og har ikke nogen harddisk indbygget, men er bare en ren medieafspiller. Designmæssigt så synes vi, at den er meget pæn. Den er meget diskret og gør ikke så meget væsen af sig. Det eneste, der sådan lige kan irritere lidt, det er denne her antenne, som så til gengæld giver den trådløs modtagelse fra netværket, hvilket bestemt ikke er almindeligt i så billig en afspiller. Denne her den koster kun omkring 749 kroner. Fjernbetjeningen, der følger med, den er så til gengæld ikke særlig køn, og det ligner sådan en standard ting, de har købt et eller andet sted i Østen. Der er alt for mange knapper, og det er lidt forvirrende at finde rundt i. Brugerfladen på SoG Stream, den er vitterligt noget at skrive hjem om. Ikonerne er godt nok store, og der er ikke så meget at vælge imellem, men opløsningen er ufatteligt dårlig, så det ligner noget, der er taget fra en mobiltelefon eller lignende, og så smækker det op på en stor skærm. Det ser simpelthen forfærdeligt ud. Oven i hatten, så er brugerfladen simpelthen så pinligt langsom, og det kan meget nemt demonstreres ved bare lige at klikke et par gange her, og så kan man ellers se, hvordan ikonerne de hakker ind på skærmen. Det er simpelthen ikke i orden. Samtidig, når man bevæger sig lidt ned i menustrukturen, der ser man det samme billede gentage sig, at man skal sidde og vente, og der går simpelthen så lang tid, før man kommer ind i de enkelte mapper. Røvsygt. Ifølge Danelæg, så skulle denne her SoG Stream kunne afspille en lang række af filformater, eksempelvis DivX, MOV, MKV og WMV. Desværre så holder det ikke rigtig i praksis, og eksempelvis WMV-filerne her, som jeg har hentet fra Microsofts hjemmeside, og MKV-filer, dem vil den slet ikke afspille. Den skriver bare en valid file, og så sker der sådan set ikke en flyvende fis. Vi har allerede snakket med Danelæg, og de sagde bare, at det virkede fint hos dem, så det kom vi ikke rigtig længere med. Udover de mest basale funktioner, som afspiller dine mediefiler, hvilket SoG Stream egentlig ikke klarer særlig godt, så er der ikke så meget at sige om ekstra funktioner ved den her afspiller. Det skulle da lige være den her fætter, som sidder bagpå. Det trådløse netværk, det er klart smart, og bestemt ikke noget, vi ser som standard i så billige afspillere. En ting mere, som er værd at nævne, det er SD-kortporten her i siden, som gør, at du kan sætte kortet fra kameraet direkte ind i afspilleren, og så kan du ellers se dine billeder på fladskærmen. Den ros skal de alligevel have. Alligevel så må vi sige, at det samlede produkt her ikke rigtig lever op til vores forventninger. Og i forhold til, hvad man ellers kan få i samme priskategori, så er det simpelthen ikke godt nok. Vi ender på 3 ud af 6.